Skal på Macken-chat. Arbejder deltid på Coop-lager. Vi har faktisk kun kørt og betalt en ekstra overnatning for, at vi kan få en bytur i aften, faktisk. Ellers skulle vi skal bare tage afsted i morgen tidligt. Ej, det er faktisk det er undgå trafik, vi har kørt nu. Ja. Det er fucking lækkert at køre på det tidspunkt af døgnet. Der er ingen mennesker. Tager det 3 timer at oplade? Nej, nu skal vi lige oplade lige sådan en halv times tid. Og så skal vi have nok sovs på at komme noget frem til København. Så når vi rammer København, så kan vi jo lade op til... Det er fordi, man skal ikke have strøm, når man ankommer. Der skulle bare lige, der skulle bare have nok til at trille ind til en lader, ikke? Altså, jeg tror, hvis jeg havde opladet hjemmefra, så har jeg faktisk ikke behøvet at lade mere end her, tror jeg. Altså... de har fået tasty chicken på menu. Det skal jeg altså bare have. Ja. Vi er nødt til at prøve lidt forskelligt. Vi skal lige vente her. Jeg havde ellers lige håbet på en filet. Du må gerne bestille en filet fish. Hvad med ham, drengen? Den bytur nok bliver nok til 3 timer. Ja, det er fint. Kan man lige nå at snakke med folk. Det der Søren Kage har det hårdt. Double cheese. Nyheder. Tasty chicken cheese. Ja, jeg tager 2 herovre. Bossen. Jeg tager 2. 2 hvad? Tasty chicken cheese, 2 af dem, ikke? Skal du have 2? Nej, skal du ikke til dig? Nå, så bestiller jeg ikke en. Det var dumt. Bare køb en lommemenu. Double super cheese. Det lyder vanvittigt. Det er vildt melding at komme med. Det er stærkt. No way, hun har gået rundt på Sara. Det må være en kompliment. Så lige sådan en lejlighed, jeg kigger på faktisk. Ja da. Nu når vi er i gang. Skal du bare sætte ind i stand? Nej, det ved jeg nemlig ikke. Men den her, den er. Nej, det ved jeg nemlig ikke. Det har jeg ikke den her, den er så også kun 48 kvadratmeter. Det er meget lille, men jeg er kun mig selv. For 1,2? Ja, men så prøv at se her, hvor fed den er. Nå, den der. Synes du? Der var lige her imellem. Jeg tror ikke, jeg kommer med. Men hvis det jeg så... har set, den er vanvittig nok. Den er vanvittig nok. Nå, jeg er færdig fucking længe. Så du kommer til at bo i en sauna. Ja. De er mange hus inden. Taste test. Nå, har uger. Allerede. Altså, jeg lader dem på. Pip, du ikke om nogen. Hvad? Du bedte jo om nogen. Ja, det var for på spil. Undskyld. Undskyld. Hvad jeg skal i København? Ja, hvad skal du? Hvad skal du i København? Ja. Jeg skal på karaoke bar. Jeg tager hele vejen til København. Jeg tager på karaoke bar. Det er fordi, jeg gerne vil se, hvad bar de har lavet karaoke. Ja, jeg vil gerne se, hvad de har karaoke bar. Ja, det vil jeg gerne. Den er fandme god. Fuck, jeg elsker tasty sauce. Det er virkelig grunden til, at man eksisterer. Ja. Der. Sam's Bar. Sam's Barbecue tænker jeg bare på. Ja, det tænker jeg også på. Jeg tænker på som før det. Hvor ligger Sam's Bar hen? Og har de åbent om nu 3 timer? Skal lige se, om der er en bar i Fredericia. Så er der Køge. Ham der har set ham der på TikTok. Ja, Pivo der. Der var ved at eksplodere der. Og slutte. Ja, det er Music Friday om 55 minutter til. Jax, hvad skulle du hedde, hvis du var en pige? Og Caroline, hvad skulle du hedde, hvis du var en dreng? Hvis jeg var en dreng, så skulle jeg... altså spørge om, hvad mine forældre ville have kaldt mig, hvis jeg var en dreng. Eller hvad jeg selv ville hedde. Hvis jeg selv skulle vælge, så ville jeg hedde... Det ved jeg ikke. Men hvis mine forældre skulle vælge, så skulle jeg hedde Karl. Hvis jeg selv skulle vælge, så ville jeg hedde Elmer. Og jeg mener, jeg synes Elmer er et fucking flot navn. Elmer Max. Sorry. Jeg er ikke en dreng. Caroline Max Stås. Så Dimitri, hvis min mor skulle vælge, fandme glad for det med Daniel. Dimitri er din mor russer, eller hvad? Dimitri. Ej, Dimitri er fandme et fedt navn. Og så bare den dansk efternavn. Dimitri Jensen. Ja, det havde faktisk været sygt. Drenge eller piger? Ja, til piger. Det er han så. Ja. Hvor sover du derovre? Vi har Danhossen. Den der køjesengen. For nu er det bare hotel. Er det køjeseng? Ja. Hvad har I? Vi har køjeseng. Vi har køjeseng og minibar. Ja. Vinbar? Dimitri Jensen. Minibar. Nå, minibar.
Vi kan også bare købe en sixpack og spille Maja på værelset. Det vil jeg faktisk synes ville være sjovt. Ja, ikke? Jo. Det tjener du ikke kassen. Den hostel, det er bare fedt. Også fordi... Det er også bare mest det koster 14, når vi har 3 senge jo. Så hvis vi finder en hjemløs, vi lige synes ser godt, altså... Jamen, det værste er... Hvis vi finder en hjemløs, så ser godt ud. Vi har ikke så sengeplads. Så hvis man skulle tage en med hjem, så kan man jo det. Men det er jo en enkelt seng. Vil du have køjen, eller? Vil du have et sted at sove? Der er kun 3 senge. Men du kører en Tesla på hostel. Ja. Du ved jo ikke, hvad vi ellers skal. Og det er jo ikke engang lovet, at vi skal sove der. Du siger som om hostel er en dårlig ting. Ja, jeg synes også, det er fedt. Og det ligger faktisk ret godt. Ja, fint. Der er fucking god udsigt fra, hvis du kommer op på sådan en 10. sal. Ja, men jeg håber også, vi sover. Ved du hvad salen bliver? Nej, ikke noget. Det ligner en, der har drukket 4 øl. Jeg har lige fået det. Nå. Roller jeg med for en halv time siden. Det er bare fordi, altså... Det var lidt højere end de andre. Nu har jeg brugt mange penge på en dyr bil. Kys for helvede. Der spytter jeg. Det er mange, altså bare fordi man har brugt mange penge på en bil, så er det også dumt at bruge mange penge på et hotel. Man har jo gået til begge dele. Også fordi du kan bo i din bil. Du har seriøst varme. Fladskærm. Der er camping mode i jo. Ja. Du kan seriøst... Du kan vi kan bare tage noget pusen i madras med. Ja, du kan sige... Så bare tage stadig fitness og gå ud igen. Ja. Hvis man havde sådan et abonnement. Jeg slår bare lige til dig, når jeg kommer hjem. Ja, hostel, Dan-hostel på Boulevarden. Den er sindssyg. Har du også brugt penge? Altså hvis den... Har du også brugt penge på den ting der, Jax? Altså hvis den ting, det er mig, så ja. Ja, jeg skrive det. Men med bro her, det er Karoline. Men det tager 10 minutter at lave de sidste 11%. Så skal vi ikke bare køre nu, og så bruge 10 minutter af det andet ladestop, hvor vi har ikke så meget strøm på. Det er absolut genialt, det vi gør. Det lyder. Kom med. Tager du dem? Det er det kasse. I bliver helt rundt så hver, hva'? Har vi Max? Kom med. Ham, din ven, er større end dig, Jax. Det er fordi, jeg spiser så mange spangsbær flødeboller herhen over julen. Jeg kan fandme ikke gå for det, mand. Jeg prøver at løbe. Den er altså også. Jeg prøver at løbe fra dem, men det indhenter mig. Alle de der 5 stykker, der de indhenter mig. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Vi skal ikke hjem, vi skal... Ja, vi skal spise middag med det der i morgen. Ja. Det var bare gratis. Er det? Ja. Hvad får vi at spise? Det ved jeg ikke sikkert. Filet og fisk. Det er sådan en snitsel eller sådan noget. Og det er så også godt. Fuck, det er lang siden jeg får... ærter til og smør. Ja, sovs. Fuck. Det er lang siden jeg får en snitsel, det kan jeg faktisk godt spise. Ja. Skud ud til Spangsbær. Enig. Så skal vi gå med på rumorsessen. Ja. Der er heller ikke været nu, så det bliver sådan lige... Perfekt. Det er faktisk en sjov, god oplevelse. Så der er sgu lagt plan for i morgen. Der er planer i morgen. Folk snakker, jeg ved, de lægger planer på mig. Har en 9'er på mig, hvis den dag den kommer. Ja. Det er så godt, at der er